Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Temaris. Her har vi fat i en rigtig smart slip-on, lavet i canvas og lavet den her sort-hvide kombination. Elastik på hver side af vristen, så den er lige til at hoppe i, og så er der de her bløde gummisåler nedenunder. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.